the majority have tended to take positions. That's what I see emerging, a more collective response. But I do think we can't lose sight of the focus on Gaza. There are a number of committees have been established, a technical committee. There are interesting people on that who I think can make a difference to Gaza and to trying to get a resolution there and to try and, like when I met the Prime Minister staff today, the key issue was shelter. Absolute dire need for shelter in Gaza. And so we have people working on the humanitarian side, but you do need proper governance to enable some semblance of the essentials of society to return to Gaza: education, healthcare, shelter, and then reconstruction. Well, I'm not going to. I think Europe, and there will be a discussion on this, I suspect, later this evening. We know there are some individual member states who will take action in accordance with their own positions and so on like that. But I think we tend to work with the majority would indeed, the majority have tended to take positions. That's what I see emerging, a more collective response. But I do think we can't lose sight of the focus on Gaza. There are a number of committees have been established, a technical committee. There are interesting people on that who I think can make a difference to Gaza and to trying to get a resolution there and to try and, like when I met the Prime Minister staff today, the key issue was shelter. Absolute dire need for shelter in Gaza. And so we have people working on the humanitarian side, but you do need proper governance to enable some semblance of the essentials of society to return to Gaza: education, healthcare, shelter, and then reconstruction. And those are the key objectives. And there are good people that have been nominated on some of the layers of governance that apply to Gaza. And that's something that I'm interested in and something that Ireland would like to contribute to. The Board of Peace is a much broader, which we hadn't envisaged in terms of its breadth, and we would have concerns that no other alternative institution or organisation can replace the UN or have any sort of overlapping remits, if you like, than the UN. Well, cuireann fáilte an Conradh idir staidéanta agus an Europe agus an méidibre dhéan Mark Rutte agus tá sé laistigh de próise sin is agus caihamid gach aonaíar dhéanamh chun an scéal réiteach I gceart. Agus is maithan rudaigh go raibh an Europe in an tacht le chéile, seasamh le chéile, seasamh taobh here in Denmark, agus an rud is táchtaí faoi láthair inis ná an Ukraine. Caihamid de ruair Ukraine an soscogig a áil mar dochlete an médaine atá ag fáil bháis ann agus an brú gnámhaointe an Ukraine faoi láthair. Olcann scéal fada caihamid gach aonaíar é sin stoppe imóthúm go féráilta agus a son cosfaointe le tíre son. Thank you very much indeed. Thank you.
Schritt für Schritt dabei, die Themen zu bearbeiten, die wichtig sind für unsere eigene Wettbewerbsfähigkeit, für unsere eigene Verteidigungsfähigkeit. Und ich muss sagen, ich bin sehr zufrieden damit, wie das im Augenblick geht. Trotz des Deals ist eigentlich die transatlantische Partnerschaft nicht klinisch tot, weil es jetzt keine Verlässlichkeit mehr gibt, oder inwiefern sind Sie das? Ich habe heute Morgen in meiner Rede in Davos zum Ausdruck gebracht, dass ich sehr viel Wert darauf lege, dass wir jedenfalls versuchen sollten, die NATO zu erhalten. Ich habe auch den Eindruck, dass viele Amerikaner das mit uns so sehen. Dieses transatlantische Bündnis gibt man nicht einfach mal so auf. Wir haben das über 75 Jahre aufgebaut. Es ist das erfolgreichste politische Bündnis, das es jemals zwischen Europa und Amerika gegeben hat. Es ist kein reines Militärbündnis, sondern es ist ein politisches Bündnis. Es ist die Klammer zwischen Europa und Amerika. Und ich hoffe sehr, dass es uns gelingt, dieses Bündnis aufrechtzuerhalten. Aber ich weiß auch, dass wir auf dem europäischen Teil der NATO, im europäischen Teil der NATO mehr tun müssen für unsere Verteidigungsfähigkeit. Da hat sogar der amerikanische Präsident recht, wenn er uns dies immer wieder gesagt hat. Seine Vorgänger übrigens auch. Jetzt machen wir es. Wir haben einen sehr erfolgreichen NATO-Gipfel in Den Haag gehabt im Juni. Die NATO ist jetzt auch im europäischen Teil dabei, ihre Verteidigungsfähigkeit zu stärken. Wir geben alle sehr viel mehr Geld aus. Wir wissen, dass wir das leider müssen, weil wir uns verteidigen müssen. Aber auf dem Weg sind wir. So, vielen Dank. First of all, I would like to express how grateful we are in the Kingdom of Denmark, including Greenland, for all the support we have received from all over Europe. It has been extremely important in this very difficult situation that we have been placed in. And I think that when Europe is not divided, when we stand together, and when we are clear and strong, also in our willingness to stand up for ourselves, then the results will show. So I think we have learned something during the last couple of days and weeks, and now we of course want to find a solution. So there is one thing that has something to do with NATO. We have asked NATO to be more present in the Arctic region, and I think everybody in NATO agrees about that, the Arctic states, but also other member states, that we need a permanent presence from NATO in the Arctic region, including around Greenland. And then we will discuss in a more traditional, political, diplomatic way with the US about our bilateral relationship between the Kingdom of Denmark and the US. You're asking about red lines. We have them. Of course, I think it's clear for everybody that we are a sovereign state, and we cannot negotiate about that because it's a part of the very basic democratic values. But of course, we can discuss with the US how we can strengthen our common cooperation on security in the Arctic region. Prime Minister, will Denmark give any territory in Greenland to the United States, even if it's only for military bases? We have said from the very beginning that a discussion about our status as a sovereign state, it cannot be discussed, it cannot be changed. We are willing to work together with the US, of course, as we have always done, about security. But our red lines that are our democratic rules cannot be discussed. Can you still trust the USA? Sorry? Can you still trust the US?
I mean, we have been working very closely with the US for many years, but we have to work together respectfully, without threatening each other. And therefore, I, of course, hope to find a political solution within the framework of democracy and how we cooperate as allies. Prime Minister, did Trump's bullying win in the end? Excuse me? Did Trump's bullying win in the end? And I'm not sure I heard whether you said you were willing to renegotiate the 1951 pact. We have a defense agreement with the US. We have had it since 1951. We said to the Americans a year ago that we can discuss our agreement on defense, but it has to be in the framework of us as a sovereign state, of course. And on the bullying, Prime Minister. Prime Minister, is your relationship with the US ever changed? Aftalen fra 1951 om amerikansk brug af baser i Grønland. Kan man forhandle om at udvide den? Giver amerikanerne nogle flere muligheder, end de har i dag for at operere i Grønland? Må jeg ikke helt generelt sige, at det har været dejligt at se den brede europæiske støtte, som det danske kongerige har modtaget her igennem det seneste stykke tid. Der har nu været en række samtaler, også med den amerikanske præsident. Vi arbejder videre af 2 spor. Der er et NATO-spor, som handler om, at vi skal have et stærkere NATO-tilstedeværelse i og omkring Grønland og i det hele taget i det arktiske område. Og så er der et ønske om, at der skal være en dybere snak mellem Danmark og Grønland på den ene side og USA på den anden side. Jeg kommer ikke til at gå i detaljer med de samtaler. Vi har en aftale omkring forsvar fra 1951. Kan vi udbygge den yderligere, så er det bestemt ikke noget, vi afviser, hverken fra dansk eller fra Grønlands side. Men det er jo vigtigt at sige, at vi har samarbejdet omkring sikkerhed med USA i rigtig, rigtig mange år. Det skal selvfølgelig foregå på en ordentlig og på en respektfuld måde, og det afprøver vi nu, om kan lade sig gøre. Kan du blive mere konkret på, hvad det er, man kan give amerikanerne, som de ikke har i dag? Nu åbner du op for, at man godt kan revidere den aftale, der ligger. Det er ikke noget, jeg åbner op for nu. Altså, det har vi sådan set talt med. Altså, da den her diskussion startede med amerikanerne, der var der et meget klart tilsagn fra os om, at vi kunne snakke forsvar, og det er jo i regi af 51-aftalen, at vi kunne tale sikkerhed bredere. Det er i regi af NATO. Der har været et tilsagn fra Grønlands side om, at man kan tale investeringer, og man kan tale mineraler, og det er selvfølgelig inden for rammen af, at det er Grønland, der bestemmer over deres undergrund. Og på forskellige vis har vi meget, meget klart signaleret over for amerikanerne, at vi kan arbejde sammen. Det gør vi allerede i dag. Det ønsker vi også at gøre yderligere inden for de rammer, som nødvendigvis må være for en sådan aftale. Kan de forhandlinger, der nu skal i gang, kan de også komme til at handle om privilegeret amerikansk adgang til udvinding af råstoffer, sjældne jordarter? Kan det blive en del af de forhandlinger, der nu skal i gang? Altså, Naalakkersuisut har jo fra starten af den her diskussion sagt, at man gerne vil lave aftaler med amerikanerne, også på råstofområdet, og at man ønsker, at der er flere, der investerer i det grønlandske samfund. Så det er sagt for efterhånden lang tid siden fra Naalakkersuisut. Over hvem der skal have adgang til udvikling? Jamen, jeg kommer ikke til at gå ind i alle spørgsmål nu. Altså, jeg tror, alle kan se, hvor svær en situation vi har befundet os i igennem lang tid. Nu er der aftalt et mere sådan traditionelt politisk diplomatisk spor, og der kommer vi til at gå i detaljer med de her forskellige spørgsmål. Men hvad er så egentlig forskellen på den rammeaftale, der blev indgået i går? Hvad er forskellen på det og det, som Danmark jo hele tiden har tilbudt USA? Men hvad er forskellen, som har gjort, at Trump nu har sagt ja? Altså, vi har i hvert fald fra starten sagt, at vi ønsker et fortsat samarbejde med USA, men at det bliver nødt til at foregå på en ordentlig måde, og at vi selvfølgelig har man kan kalde det nogle røde linjer, man kan kalde det nogle værdier, man kan kalde det nogle principper, det slutter og starter samme sted, nemlig omkring vores suverænitet og i øvrigt grønlændernes ret til selvbestemmelse. Det er det, vi kan diskutere på baggrund af. Så har vi sagt til NATO, at vi synes, der skal være et stærkere NATO-tilstedeværelse i det arktiske område. Det har man lyttet til nu, og det begynder vi så for alvor forhåbentlig at få gjort konkret. Det mener jeg sådan set tjener alles interesse. Vi kan diskutere det her i lang tid.
Jeg synes ikke, man skal true sin allierede. Nu må vi se, om vi kan finde et svar på nogle af de spørgsmål, som er blevet rejst, og det vil vi i hvert fald gøre, hvad vi kan fra vores side. Jamen, jeg synes, at Europa har sendt et meget klart signal over de seneste par uger. Det er jeg meget, meget taknemmelig over. Jeg synes også, det klæder Europa. Jeg synes, det er tydeligt, når Europa ikke lader sig splitte, når vi står samlet. Og når Europa står fast på det, vi selvfølgelig skal stå fast på, nemlig nogle af de allermest grundlæggende værdier, så er vi stærke. Og det er vi i øvrigt også med vores indre marked. Og derfor, når der bliver truet, så skal der svares tilbage, og det har Europa gjort. Så det signal, Europa har sendt igennem et par uger, det er også det signal, der skal sendes efter mødet i aften. Stoler du på, at Trump han vil efterleve den her aftale, eller han så godt kunne spotte den igen i morgen? Jeg går ud fra, at man respekterer de aftaler, der er, men jeg lægger jo selvfølgelig mærke til alle taler, jeg lægger mærke til alt, hvad der bliver sagt, og jeg tager mine forholdsregler i forhold til alt, hvad der foregår i den her tid. Jeg synes, at de seneste uger har vist, hvad Europa kan, når Europa vil. Det er jo ikke Europa, der har ønsket at have en konflikt med USA. Det tror jeg aldrig, Europa kommer til at ville ønske. Når vi bliver truet, et af landene og efterfølgende en række lande med tariffer og told, så når Europa siger, jamen, så svarer vi selvfølgelig igen, og så gør vi det, vi mener, der er nødvendigt, både for at passe på os selv, men også fordi, hvis nogen gør noget, så svarer vi selvfølgelig tilsvarende. Det kan man høre. Og det er jo ikke fordi, at vi ønsker at optrappe noget, eller fordi vi ønsker en konflikt, men fordi vi varetager europæernes interesser og Europas interesser. Og det har vi haft tradition for at gøre sammen med amerikanerne, og jeg håber selvfølgelig, at det også vil være sådan i fremtiden. Tak skal I have.